Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af ugens to udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000, hvor det fortsat skal handle om kvinder og kvinder og kvinder og kvinder. Vi skal videre med Women's Week i anledning af kvindernes kampdag. Den her gang så skal vi ned på Kolding Bibliotek og møde Christa Gerken, fordi der er jubilæum, 125 års jubilæum for Kolding Husmandsforening. Wow! Og der er en fernisering nede på Kolding Bibliotek. Og den fernisering, det må man altså sige, der er nogen, der kan noget med deres hænder. Der er to navne her på Kanal 6000, der går igen fra Kolding Husmandsforening. Det ene navn, det er Christa Gerken, det er formanden derinde. Og det andet er Elsa Jacobsen. Så Elsa Jacobsen inden for Kolding Husmandsforening hjælper os med at strikke nogle svætre til vores dukkefilm her i 2023. De er jo faktisk ret flotte. De var rigtig flotte. Og det var fordi, der er ikke rigtig nogen af os her, der er så gode til at strikke. Så fik vi hjælp inden for Husmandsforeningen. Og det var faktisk sådan, vi kom i snak med dem. Og så viste det sig, at der var masser af andre aktiviteter inde i foreningen, man kunne være med til. Og så viste det sig så, at de havde jubilæum 125 år oven i købet, og at den så skulle afholdes til Women's Week. Og det er sådan noget, at Kolding Bibliotek er super gode til det her med at lave nogle events, der sådan ligger op og ned af hinanden. Altså, man kan jo kæde dem sammen. Jeg ved ikke, om det har været deres intention, men det er meget interessant det der med, at Kolding Husflidsforening holder 125 års jubilæum lige oven i Women's Week. Der bliver noget nyt at snakke om, måske på en anden måde, end der ville have været et andet sted. Det gør det helt sikkert. Fordi hvis du lige regner lidt ud på det, ikke? Går 125 år tilbage, så er det faktisk inden, at vi fik stemmeret. Det vil sige, at de har overlevet fra en tid, hvor vi ikke måtte bestemme noget eller være myndige, til en helt moderne tid. Sikkert en udvikling, de har været igennem. Rigtig hjertelig velkommen her til ugens anden udsendelse fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Inden vi går videre, så skal vi lige møde skuespillerne her på kanalen. Og skal vi også lige huske at gøre opmærksom på, at vi har jo workshops her på Kanal 6000, her på Folkets Fabrikker. Hver tirsdag fra kl. 10 til 12, der kan du komme og besøge os her i Dukker og Miniatyrværkstedet. Og det er jo sådan et sted, hvor man kan møde nye og måske lave nogle aftaler om at filme et eller andet, eller hvad det nu kan være. Altså sådan en måde, hvor man kan møde nogle af dem, der sådan er bag lokal TV, og møde os her i værkstedet også. Velkommen til. Vi går videre med vores tema om Women's Week her i anledning af kvindernes kampdag. Skuespillerne, de kommer her. Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den anden af ugens fire udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Nu skal vi lige over og se, om der er gang i noget sang herovre, fordi Sangkraft Kolding laver nogle initiativer en gang imellem. Nu er det jo kvindernes kampdag, så vi skulle synge nogle kampsange for kvinderne. Ja. Jamen i hvert fald så skal næbet bruges i dag, om det er sang eller tale, eller hvad det nu handler om. Altså alle har jo et eller andet at skulle have sagt i dag, formentlig. Eller i hvert fald nogen har. I hvert fald alle de her aktiviteter der er i byen, der er der i hvert fald nogen, der har bestemt sig for, at enten skal der synges noget, eller der skal holdes en tale, eller der skal vises noget. Der skal også snakkes sammen. Og samtale er jo altid vildt vigtigt. Men når man synger, så er det også ligesom om, man kan få lagt nogle følelser og sådan
blottet frem, som andre ikke tør at udtrykke. Her er der undervisning i sang. Det, der sker herinde, det er, at Sankt Kraft Kolding er i gang med at undervise, sådan at man forstår, hvad det er, man synger. Over på Kolding Bibliotek, som også er en deltager her i Women's Week. Vi skal møde Kolding Husbladsforening, der fylder 125 år. Og der er lavet en stor fanisering derovre i den anledning. Vi skal lige se, om vi kan finde Christa Gerken derovre. Hun kan fortælle lidt om jubilæet. På Kanal 6000, der har vi haft en del med Kolding Husbladsforening at gøre, fordi de har strikket nogle svætre. Og det kom så af en opgave, vi skulle have løst på kanalen. Så. Altså, vi skulle finde en tekstur til fjernsyn. Der duede, der gjorde de her dukker stå lidt mere frem. Det er Max og Marianne. De to dukker her, der er spillet af Mikkel Aarstrup og Cecilie Bang. Og de skulle have nogle svætre på, fordi de er sammen med nisserne og de der figurer, de har sat den cirka den samme type tøj på. Der er ikke rigtig nogen sådan ekstreme kostymer. Så det skal gøres med nogle teksturer og nogle antydninger. For eksempel i overfladen. Altså for eksempel sådan en striktekstur. Så kan man se, at de to figurer, der har striktekstur, de kommer sådan ligesom fra en anden verden end de andre figurer. Fordi vi har nisserne, og vi har robotterne, og så har vi menneskerne. Så hvordan kan vi lige se, at det her er menneskerne? For eksempel kan det jo være, at de ville fryse lidt mere om vinteren, end nisserne ville gøre. Robotterne, de fryser slet ikke, så kunne vi lave en forskel på den måde. Måske vise noget med de her striktrøjer. Og til det fik vi hjælp af Kolding Husbladsforening og Elsa Jacobsen, som også er over ved faniseringen herovre. Der er ikke ret mange også, der ved, hvordan man strikker. Men det ved man noget om i Kolding Husbladsforening. Og også herovre på posthuset, hvor at folkeklubben holder til. Så en dag om ugen, så mødes folkeklubben derovre, og så strikker de sammen. Her er biblioteket. Nu skal vi prøve at se, om der er gang i faniseringen derinde. Det er dejligt at se jer. Og vi håber jo, at det her det vil komme ud til hele Kolding. Så folk strømmer herned og ser udstillingen, og måske har lyst til at blive medlem i vores lille forening. Vi har været i gang det sidste halvandet år med at arrangere alt det her. Det har taget lang tid, men det har været sjovt. Så lige til et kort overblik, hvad kan man finde her på torvet i dag, der er udstillet til finansiering? Ja, der er tre ting. Der er kort, der er masser af strik, der er nogle sjove hoveder, som er lavet i papmaché. Og det er det, der er med til at give det kreative islet i hvert fald. Og så er der alt det, der er broderet og syet med huse. Og alt det, der er lavet i genbrugsmateriale. Og ja, det er noget af det, der er her. Der sker jo også det, at når man fylder 125 år som forening, så er der nogle ting fra gamle dage, der måske kommer op igen.
Altså det der med, at man laver noget håndarbejde selv og sådan noget? Ja, ja, vi har selvfølgelig prøvet at finde tilbage gemmerne. Vi har bestemt, at vi vil prøve at lave en udstilling, der hedder håndarbejde gennem tiden. Og der har vi så været så heldige, at der selvfølgelig er nogle af vores medlemmer, som har nogle gamle ting liggende i skufferne, som er kommet frem. Så vi har en afdeling med gamle håndværk. Og så har vi prøvet at finde tilbage til nogle af de gamle håndværk, som vi har taget op igen. Altså det er hakning, og det er brikvævning og vævning i det hele taget. Altså mange af de der ting, som man ikke sådan lige kan sidde derhjemme med. Christa, nu står vi her ved nogle skjorter. Hvad er der foregået? Ja, der er sket det, at vi har købt nogle gamle brugte herreskjorter, som jo så bliver recyclet til nye ting, altså nye skjorter. Og så har vi også lavet det her tæppe. Det er lavet ud af brugte herreskjorter. Men altså, Christa, rygtet siger jo, at det er nogle af jeres mænds skjorter, der er her. Ja, det tror jeg også, det er. Her på Kolding Bibliotek er der også udstilling fra Bæredygtighedshuset omkring de 17 verdensmål. Og de 17 verdensmål, dem arbejder børnene med henne i skolen. Og der er jo meget sådan med genbrug, og man skal huske at bruge, og man skal bruge sine hænder og sådan noget. Der kommer nogle unge mennesker engang imellem, gør der det? Jo, det gør der. Altså, vi har nogen, der kommer torsdag aften og torsdag eftermiddag. Der har vi nogle unge mennesker, som går i skole nu. Ja. Som væver, og som syr og strikker og laver alt muligt kreativt. Men hvis vi nu går 125 år tilbage, Christa, hvad var det her oprindeligt for noget? Er det det samme i dag, som det var for 125 år siden? Nej, det er det jo ikke, fordi dengang, der lavede man det jo af nød, fordi man havde brug for det. I dag, der har vi jo ikke på den måde brug for det. Men vi... Der er andre kvaliteter. Ja, vi har jo fællesskabet, ikke også? Det er jo en rigtig vigtig del. Det at komme ned og lave noget sammen med andre, få noget nyt inspiration og nogle gode idéer. Det, men fællesskabet, det vil jeg nok sige, det er i højsædet. Vi skal også lige sige til serien, at I holder til på Folkers Fabrikker, ikke også? Men så er der nogle samarbejdspartnere måske derude sådan rundt omkring. Hvem er Kolding Husflidsforenings sådan makkere? Vi har vores træhold, som holder til op på Brandkærskolen. Så det er sådan set det, vi har ud af huset. Ellers så er det specielt nede i vores lokaler på Folkers på Aktorvej 51. Det er der, vi bor. Og det er der, vi har vores lokaler, og det er der, vi mødes, og det er der, vi laver kurser. Og noget af det, der også præsenteres hernede, det er de kurser, vi har i marts måned, som er for alle. Uanset om man er medlem eller ej, så er man velkommen til at deltage. Der er så tilmelding til en del af kurserne, fordi vi har instruktører udefra. Når dagen her er gået i dag, Christa, hvad håber du, faniseringen her, den sådan vil tilvejebringe? Jeg håber, at folk kan se, at vi er en kreativ forening, som ikke bare sidder og syr og strikker, men også laver alt muligt andet. Og så håber jeg, at de kunne have lyst til at besøge os. Og som jeg siger, komme ned og blive medlem hos os og være en del af fællesskabet. Og så skal vi gøre vores udstilling forårsklar deroppe. Nu kommer forårssolen sådan lidt mere frem, og der begynder nogle forskellige kreative værksteder og sådan noget. Her har vi udstillingsområdet, og her Ravel-maleriet, og så er der noget fra Kold Festival her. Og så er der nogle tavler med nogle billeder. Så det står jo alt sammen i den her afdeling her. Og nu kommer foråret, så nu skal vi på en eller anden måde have det her opdateret. Der er sket noget med den her Raven-figur, og der er sket noget med årstiden også. Her på første salen ved vores udstilling, der er også Grøn Expo. Det er jo Carsten Borgs projekt her med Grøn Expo og alle de her virksomheder, der udvikler forskellige produkter. Det kommer over fra
bæredygtighedshuset også. Men i forbindelse med kvindernes kampdag og Women's Week nu her i den her uge, så kan der også være nogle andre ting, der spiller ind i det der med bæredygtighed. Det er jo ikke nok, at planeten er velfungerende, hvis alle mennesker er oppe at skændes eller er uenige om noget hele tiden. Så derfor så er bæredygtighed også et spørgsmål om at trives og have det rart sammen. Huslid, det er blevet ved med at være der, ikke? Op igennem tiden. Og så er nogle gange, så har vi sagt, nej, det er ikke noget for os. Nu skal vi ud og være mænd, eller i hvert fald have nogle mands dominerende jobs. Og så alligevel, så kom, der var også en periode, hvor vi havde noget corona og sådan noget. Og så lige pludselig, så kom der gang i strikketøjet, og tænkte, mændene, de gik også i gang. vi har kedet os. Men det sjove er jo, det har hængt ved. Og ja, Kolding Husflidsforening, de kan faktisk holde 125 års jubilæum. Og det er de lige gjort med en stor, flot fanisering, hvor de viser noget af alt det, de kan. Og nu skal vi lige en tur ned til Bæredygtighedshuset, til Dorte Iversen og den her kvinderute, som er en lydvandring. Det handler om miljø og grøn omstilling nede i Bæredygtighedshuset, sådan for det meste af tiden. Men så med tiden, så kommer der også nogle andre emner op. Altså det der med, hvordan vi har det med hinanden. Vi kunne godt have det sådan rigtig rart med hinanden, og så kunne vi være i bæredygtige fællesskaber. Så det her med bæredygtighed og de 17 verdensmål indeholder faktisk også verdensmål nummer 5, ligestilling mellem kønnene. Og i den anledning, så er Bæredygtighedshuset et passende sted for Dorte Iversen og de andre, der er med i projektet omkring den her lydvandring, som bliver national på et tidspunkt. Nu starter det her i Kolding. Der er det et godt sted at starte op til Women's Week. Egentlig oprindeligt skete der nogle praktiske grunde, fordi man skal ud på en byvandring, hvor at den spanske trappe her i Kolding er et godt sted at starte. Men der ligger Bæredygtighedshuset jo lige tilfældigvis. Så kunne man jo lige være der, og det er jo der, vi er til åbning, og hvor at Dorte Iversen lige vil fortælle noget her om, hvad der skal ske, og fortælle noget om den her lydvandring, og hvem der har været med i projektet. Det er jo ikke sådan lige kommet op at stå i går, der har været noget forberedelse, og projektet indeholder en hel masse lokale samarbejdspartnere. Værsgo at træde frem i bussen, det er heroppe. Inden jeg lige helt går i gang, så håber jeg alle sammen, at I lige har fået noget champagne eller noget kransekage. Og så er der måske nogen, der tænker, ej, må man tage to gange, og må man, ved du hvad, det er jeres det hele. Så I skal bare tage for jer. Men ellers så vil jeg simpelthen starte med at sige hjertelig velkommen til den her premiere på Kvinderolen. Det er en lydvandring, som vi skal have gang i lige om et øjeblik. Det er en lydvandring, der sætter fokus på vores fælles historie. Og der er nogle af mændene, der allerede har været her i dag og spørger, må vi også være her? Det her, det er for alle. Og det var jo sådan, at mændene, de var jo så søde at give kvinderne stemmeret i 1915, så selvfølgelig er de også meget. Dem, vi skal hylde her i dag gennem lydvandringen, det er 6 kvindelige fyrtårne og 2 steder, som har markeret kvindehistorie. Så det er altså 8 punkter, som I bliver præsenteret for inden længe på lydvandringen her. Det er kvinder, der har gjort en stor forskel for Kolding, og de var alle sammen på hver deres måde, altså det, som vi i dag vil kalde first mover, mønsterbryder og i det hele taget markante mennesker, som har gjort en stor forskel, og som er nogle kvinder, som vi mener i Art Pico, vi stadigvæk kan blive inspireret af på mange forskellige måder. Også at spejle os i de kvinder, selvom at de alle sammen er døde. Det, der også er rigtig interessant, synes vi i Art Pico, det er, at det her det er også et borgerinitieret initiativ. Tit og ofte, når man lige præcis hører sådan en kulturarv, som I bliver præsenteret for lige med et øjeblik, så er det ofte staten eller kommunen, der sørger for det. Men den her gang har det altså været frivillige borgere, som har taget initiativ til det her kulturarv her. Så er der nogen, der spørger, hvem fanden er hende, der står heroppe og snakker? Jo, jeg hedder Dorte Christiane Sink Iversen, og jeg er formand for den forening, der hedder Art Pico, som har taget initiativ til det her tiltag her. Vi har brugt 1,5 år på at lave den her lydvandring her. Og det er rigtig smart, der er politikere til stede her, så det er rigtig smart at sådan lige at fortælle, hvad vores politiske version er her. Men vores formål med foreningen, det er altså at hylde kvindelige drivkræfter, der har præget samfundet gennem lydvandringer og kunst i byrummet. Og det betyder også, at det er vigtigt, at I lige har det for øje,
at Art Pico arbejder altså med kunst og med lydvandring i forhold til det offentlige rum. Det er det, vi har som fokus her. Vi har også som formål at prøve at få nogle nuancerede debatter omkring ligestilling, og det er her, hvor vi også bruger det her greb med lydvandring og kunsten til det. Grunden til, at vi også er hernede i Bæredygtighedshuset, det er fordi, at man også her arbejder med FN's verdensmål. Og der er det så, I kan se rundt omkring, der er i hvert fald et eller andet sted herovre, tror jeg det er, der er verdensmål nummer 5, det er nemlig ligestilling. Så vi understøtter altså også FN's verdensmål her. Hvorfor hedder vi egentlig taget Art Pico? Og det er lidt sjovt, fordi at hende, der sådan set var med, eller det er to andre, der var med til at finde på, de er også i dag. Og jeg vil sige, at de har altså lavet en fejl. Er de rigtig sjove? Fordi vi synes, det kunne være lidt fedt at så starte den her forening med lidt kant. Så vi synes, vi skulle hedde Kunstkusserne. Og så får det ikke sådan lige... altså, det lyder ikke sådan skide godt sådan i dansk sprog, Kunstkusserne. Det er sådan ikke, så tænkte vi, at det ville vi prøve at kamuflere. Og så prøvede vi at google på Esperanto. Ja, det er dig, Ulla, jeg snakker om her. Fordi du har simpelthen lavet en fejl. Du sagde, ej, men det er bare kunstkusserne på Esperanto. Det er Art Pico og så videre der. Og så er jeg så ved inde og tjekke det bagefter. Det skal man åbenbart gøre ved dig. Men i hvert fald, så står det, at det er Art Pico på Esperanto. Det betyder altså kunstpista. Og hvis man tænker på Kolding, som ligesom får at vide, at det er en slice town, så passer det jo perfekt måske, at vi hedder kunstpizza ind i det der. Men det var lidt en bet, det der. Men også en sjov historie, synes vi selv. Nå, men i hvert fald, hvem er med i Art Pico? Det er alle os, der har de her fancy trøjer på, som, hvor I kan se vores logo her. Vi har sådan set gået en omvej i Art Pico for at komme hertil, som vi er i dag, og det vil vi gerne fortælle lidt om lidt senere, fordi det skulle have været noget andet end den her lydvandring. Men i oktober måned, der tog vi initiativ til at lave en happening, lige præcis som så sådan herude for jer, der måske har set det. Der lavede vi har været nede ved Lena Wulff på Kolding Stadsarkiv, og så har vi fået en liste over de 32 kvinder, som har betydet ret meget for Kolding Kulturarv. Og der har vi så taget deres navne, og så har vi lavet dem om til vejnavne. Og så har vi så lavet en happening, hvor vi så har sat dem rundt i byen her. Så det er en af de ting, som vi har gjort her. Woo! Og hvis I kigger her, så er det nogle af de kvinder, vi jo så også skal hylde her i dag. Det er Helen Clay Petersen. Så er der Theodora Dresner. Jeg håber, det er rigtigt, som jeg siger det. Ida Jørgensen og Wilhelmina Nielsen. Og så er der Anne-Marie Carl Nielsen. Og så er det dronning Dorothea. Det burde jo hedde dronning Dorte. Men sådan er det jo, bare i al beskedenhed. Nå, men så er der også to kvindepolitiske emner, eller steder, vi også skal have. Det er kvindernes bygning, og så kvindernes E. Så det er altså 8 punkter i alt, som I skal på her inden længe her. For lige at tvæle lidt ved det her med vejnavnene, så er det sådan, at vi har lavet en lille undersøgelse i forbindelse med happeningen her. Det var sådan, at jeg ringede ned til Kolding Kommune og spurgte, hvor mange vejnavne er der, der er opkaldt efter kvinder. Det kunne de ikke sige, men de kunne sige, at det var politisk vedtag, at man skal bestemme noget over det. Det var ret interessant. Men man vidste det ikke, men så Lene Wulff og så undertegnet her, vi har prøvet at kigge det igennem. Og det handler om, det er, at der er 34 vejnavne i Kolding, der er opkaldt efter kvinder, og der er 123, der er opkaldt efter mænd, og der er i alt 1820 veje i hele kommunen. Men der er i hvert fald også der grund til forbedring her. Men selvom at Kolding Kommune, de så også har et slogan, der hedder Sammen designer vi livet, så kan man jo rent sådan helt kritisk forholde sig til, hvis vi kigger i det offentlige rum, at det alligevel ikke mændene, der har designet Kolding og det samme designet livet. Og det er lige præcis det her perspektiv, vi ønsker som Art Pico at prøve at være med til at ændre. Spørgsmål er, hvorfor pokker får man ideen til det her? Ideen det blev taget rent faktisk ved, at jeg selv erklærer mig som feminist, og så har jeg så brugt 5 år af min fritid til at lave et design- og erindringskvarter. Jeg ved ikke, om I kender det, men det er sådan et design- og erindringskvarter her i Kolding.
Og der er det så, at man hylder tidligere virksomheder og enkeltpersoner, som har gjort en forskel også for kulturarven. Og lige præcis ved den sidste fanisering, selvom jeg har brugt 5 år på det, så fandt jeg ud af, at jeg har brugt 5 år på kun at hylde mænd. Men jeg havde slet ikke set det. Så det her, det tror jeg også, at vi alle sammen kan blive blinde for det her. Også ude i det offentlige rum, da vi lavede den happening der med vejnavnene, så er der rent faktisk også nogen, der sagde, gud, det har jeg ikke tænkt på, selvom at man måske er kvindepolitisk, sådan helt overordnet. Men i hvert fald det, der så også fik mig op i det røde felt, det er, at der er en undersøgelse, der siger, at der er 2500 monumenter i Danmark. Og ud af de 2500 monumenter, der er der 28, der hylder kvinder. Og ud af de 28, der er 19 noget med kongefamilien. Det vil sige, at den helt almindelige danske kvinde, der har gjort noget for vores kulturarv, de er ikke eksisterende. Og det er jo ikke kun på monumenter, det er også vejnavne, det er historie, det er bøger osv. Og det er så det, der har gjort, at vi har taget initiativ til det her. Man kan også stille sig det her spørgsmål, helt ærligt, kvindernes internationale kampdag, er det her overhovedet væsentligt, hvis vi tænker på kvinder i Afghanistan, vi tænker omkring voldtægt, vi tænker omkring ligeløn, flere kvinder i bestyrelser osv., så kan man jo godt lige få den tanke, at sådan en rute som den her, er det overhovedet betydningsfuldt? Det synes vi selvfølgelig, det er. Vi synes, at der er masser af forskellige elementer, der har brug for i forhold til ligestilling og demokrati, at der er brug for mange initiativer, hvor at vores lille gruppe fra Art Pico, vi har bare ønsket at slå ned på lige præcis det her. Så hvis der er nogen, der har lyst til noget frivilligt, så kan I godt høre, at der er en masse af mulighed inden for det kvindepolitiske her. Jeg vil også lige sige, kan du ikke give mig den der? Hvad for en? Den der. Det var godt. Jeg har en knæprotese, jeg kan ikke komme derned. Nå, men jeg så lige præcis, jeg har sådan en, sådan en, som man får i julegave. Så får man sådan en kalender der. Og så er der en forfatter og en tegner her, der hedder Maren Uthaugs, som har skrevet noget i dag, og jeg synes bare, det er skidegodt. Hun er altså ret humoristisk, eller sådan skriver. I dag er den eneste dag på året, jeg orker at læse statistik og artikler om, hvordan det går med kvinder i bestyrelser i musikbranchen, med at få lige så meget løn som mænd, eller lige så mange orgasmer. Så har jeg vrede og frustration nok til et helt år, og kan bruge min tid på sjovere ting indtil næste 8. marts. Det synes jeg bare er ret god her. Hvis vi igen kigger på nogle af de kvinder, som vi skal ud og hylde her, så vil jeg lige fremdrage Anne-Marie Carl Nielsen, som jo var kunstner, og som ikke kun gjorde noget fantastisk for Kolding, men jo har gjort noget for både Danmark, men også verden, sådan helt overordnet. Så er det jo også ret interessant, at hun var gift med komponisten Carl Nielsen. Men der er et museum over Carl Nielsen, men der er ingen museum over Anne-Marie Carl Nielsen. Det er jo også lidt tankegang, eller tankevækkende her. Hvad så med Art Pico og fremtiden? Jo, det er sådan, at foreningen for et års tid siden var så heldig at få foretræde for ligestillingsudvalget og kulturudvalget på Christiansborg, og hvor vi efterfølgende har fået svar fra den daværende kulturminister om, at de bakker op om at få lavet en national kvinderute. Vores ønske har været, at dem i Kolding sparker røv, at vi starter, og vi ligesom viser omverdenen, at vi kan noget her i Kolding også, og med håb om, at vi så får de øvrige 97 kommuner til at bakke op om det, hvor man så gennem brugerinitiativer ligesom vores finder ud af, hvilken kvinder er det i deres kommune, der også har stor betydning, sådan at man kan lave en national kvinderute, lidt ligesom Margueritruten, som er nu. Det var alt, hvad vi havde at byde på i denne omgang her fra 24 timer med Raven & Troy på Kanal 6000. Kig med i næste uge, hvor vi skal videre med workshops og festival her i området, hvor vi også har, ja. Som er på tirsdag 10-12 her. Fordi vi skal i gang med at lave den her fantastiske workshop med Raven & Troy's Café, ikke sandt? Stay tuned. Vi har en masse andet og ganske spændende, der kommer til at ske den kommende uge. Så vi ses, om ikke andet, så ses vi også tirsdag 10-12 her på Folkets Fabrikker. Og ellers, god uge, til vi ses igen.